Laver du en håndtegning? Okay, ja, vi kommer fra Ådalen Skole, og vi vil gerne interviewe dig om nogle spørgsmål, jeg med her. Ja. Fordi at, det er til vores projektopgave om junkfood. Ja. Så jeg starter med at spørge jer. Ja. Hvor mange måltider sælger I? Altså, vi har gennemsnitligt omkring 800 gæster om dagen. Så det er sådan cirka, hvad vi sælger. Okay. Og det er jo sådan, de kan købe mange forskellige ting. Omkring 800 om dagen i snit. Okay. Og hvor mange sådan burgermåltider sælger I? Ja, det er jo det, det gør det lidt svært lige at undersøge, fordi der er jo nogen, der kun er for is og for lidt snack. Men vi har jo mange om aftenen, der kommer mange familier, som der alle sammen køber menukort. Okay. Hvor usund er sådan en normal McDonald's-burger? Altså jeg har ikke det præcise tal, men jeg har det her bakkeservietter bagpå, hvor der står, hvad der er i hver burger, sandwich, hvad det nu kan være, fritter, alle de her ting. Okay. Ja. Og hvad får folk til at købe jeres mad? Altså jeg tror, at McDonald's er et meget stort brand. Det er sådan noget, alle de kender, så de ved, hvad det er, de går ind til, når de går ind på en McDonald's restaurant. Så det der meget gør, at vi har mange gæster, det er det her med, det vores brand det står for. Det er noget med, at vi skal have noget hurtig mad. Det er klart, det er en af de ting, som vi lever meget højt på, det er, at det skal gå hurtigt. Og så er det også noget ordentligt mad til det. Okay. Men tak for det. Det var så det. Og held og lykke med opgaven.